Jeg har her en lille guide. Okay. Det handler om et lille smart program, der hedder Touch Mouse. Men før du kan få det, skal du lige ind på App Store. Programmet er 100% gratis. Vi prøver at gå ind på App Store, som her loader. Trykker søg. Og skriver, som der allerede er gjort, Touch Mouse. Så trykker vi her. Og installerer. Når det hele er installeret og klar, så skal du hen på din computer. Det kan vi gøre her. Og så skal vi gå ind på Logitech, som du ser her, logitech.com/touchmouse. Trykker enter. Du kommer lynhurtigt ind. Nu skal du vælge dit styresystem, og alt efter hvad du har, så vælger du her. For eksempel har jeg Windows 7, så det er det jeg vælger. Så skriver man, om man har en 32 eller en 64 bit. Er du i tvivl om om du har en 32 eller en 64 bit processor i din computer, så vælg 32 bit. Når du har gjort det, downloader du det og åbner programmet her. Nu ser du så en IP-adresse her. Det er ikke noget du skal bruge til noget, bare programmet er åbent. Nu går du så ned og finder Touch Mouse programmet. Bum. Zoom ud her. Nu søger den så efter din computer, hvis du har programmet åbent. Min computer for eksempel, jo, there. Vi prøver at trykke Connecting. Så kan du se her, Touch Mouse er nu sluttet til. Hvis vi så prøver at give kernen, så kan jeg så styre min mus via min iPod. Du kan fx se her, at jeg ikke kan prøve via iPod'en at gå ind på e-updates. Gå ned og åbne barn her. Jeg kan også få tastaturet frem, som vi lige kan teste. Så det ikke fordi det hele der var i ledning her. Nå. Hvis vi lige prøver at styre med den her. Det kan man så ikke lige gøre med den her. Nå. Vi kan prøve at skrive noget her. For eksempel så tager vi lige tastaturet frem. Og får via den her. Google.dk. Sådan. Retur. Whoopty. Hov. Jeg kommer til at skrive oracle.dk. Nå, vi prøver igen. Google. Hvad laver vi lige her? Jeg er ikke så god til at bruge det her program endnu. Google. Nu gør den det så med igen. Prøv at åbne her. Så prøver vi bare igen. Jeg vil ikke give op. Jeg vil ind på Google. Det går ikke ret godt. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvad den laver, men i hvert fald, så vil den ikke skrive domænenavn. Så vi prøver lige at åbne en ny fan. Skriv. Nej. Det virker ikke rigtigt. Nå. Så må vi jo bare sige, det var det. I hvert fald, så kan du her bruge Touch Mouse til en masse smart. For eksempel, hvis nu du vil sidde lidt langt væk fra din computer, så skal vi lige tage en test med her. Trykker den lige sådan.
Så kan vi sidde og styre det hele herhenfra. Jeg sidder her med min smarte updates. Skal vi se, det er ikke så nemt. Det kan godt lagge lidt, det kommer også an på. Du burde også kunne gøre det uden internetforbindelse. Bare din computer og din iPod er tilsluttet til den samme router. Sådan. I hvert fald, totalt smart program. Søg hurtigt efter en liste. Hvis du ikke kan, så prøv at åbne slutprogrammet igen. I hvert fald, nu kan du også bruge din mus, eller din iPod som mus på din computer, 100% gratis.